Jeg tror på vejen til store anerkendelse af sig selv og spirituelle rejse er, at det er selvfølgelig, som alle guruerne siger, vægtløftning og kampsport. Men også svømning. Jeg tror også, svømning er vigtigt. Når man ser de her svømmers kroppe der, de er helt sindssyge stærke. Jeg har selv begyndt at svømme en sprinte. Det er ekstremt hårdt for kondi. Sprinte 25 meter, så hurtigt som muligt. Og så lidt boksning og brydning der her. Skole lidt der her. Altid godt at have noget at stoppe for morgenen for. Det tror jeg på. Jeg tager også på igen. Hvis der skal ske noget godt, så skal der også ske noget dårligt, som tiden og en offer. Lev dag, hver dag som det var det sidste, mener jeg.